Godt, velkommen. Vi skal prøve at finde ud af, hvordan vi regner på søjle. Søjler og vægge. Og det er både dem, der er centralt belastet, og dem, der er excentrisk eller tværbelastet. Så er nogle søjler, hvad er de? Ja, vi har for eksempel de små søjler. Går I over på landingsbanen på de store gange over i bygning 101, så kan I se derude ved vinduet, der står en hel bunke lodrette betonstriber. Det er søjler. Søjler er lange, de er smalle på begge sider. Hvis de er lange, smalle på den ene led, brede på den anden, så siger vi, det er en væg. Byggeriet over til højre, der kan vi se alle de grå vægelementer. Man rammer, regner på samme måde på en søjle og på en væg. Det er kun bredden, der er til forskel. Nederst til venstre, der har vi så nogle lidt tykkere, kraftigere søjler, som man typisk bruger under motorvejsbroer. Men de kan være tykke, de kan være tynde, de kan være et par meter lange. Er der grænser for, hvor lange de kan være? Nej, vi kan jo sige, nogle af søjlerne, de er meget store og meget specielle. Der er for eksempel pylonerne på Storemalmsbroen, eller der er det Tønning Torso over i Malmø. Begge dele her er søjler. Man regner på dem på samme måde, som man regner på de små. For at komme igennem alt det her, så skal vi igennem de 7 punkter. Og punkt 1-5, det tager vi i en session. Det er stort set kun centralt belastede søjler. Og så har vi lige excentrisk belastede søjler uden armering. Gangen efter, session 9, der tager vi de excentrisk belastede, de tværbelastede, dem med biaksial bøjning. Men vi starter med det simple. Se en simpel søjle. Jamen, I kender den godt. Og rigtig mange har lavet forsøg med søjler. For en søjle, det er så en lang, tynd sag. Nu siger jeg tynd. Det betyder, at dimensionen på tværs er væsentligt mindre, end dimensionen er på langs. I kender det for eksempel fra en plastiklineal. Man kan stille den op på enden. Man kan trykke på enden. Tryk lidt, der sker ikke noget. Tryk lidt mere, der sker heller ikke noget. Tryk noget mere, og pludselig begynder den at buge ud. Og I kan måske også huske, at den er forholdsvis nem at holde, når den er buget ud. Det er fordi, den har fået en udbøjning, og der hvor den har fået en udbøjning, der giver udbøjning gange normalkraft et moment, der gør, at den nemt kan bøje. Det er, hvad vi kalder simple søjler. Bare last på langs. Det klarer vi session B8. Så har vi nogle andre søjler. Vi har for eksempel nogen med belastning på tværs. Vi ved godt, sådan en lang, tynd sag med last på tværs, det plejer vi at kalde en bjælke. Godt. Her er der last på langs og på tværs. Det kalder vi så bjælkesøjler. Fordi der er bøjning i det. I det emne. Der er også en normal kraft på langs. Der er både bjælke- og søjlevirkning. Og det kan være enten på grund af en tværlast, som vi ser herude til venstre, eller det kan simpelthen være fordi, at belastningen ikke er sat på lige i midten, altså søjlens tværsnit, men sat i med en vis excentricitet, så får man det til at bøje fra start af. Godt. Hvordan regner vi på sådan noget? Hvad betyder noget? En af de ting, der betyder meget, det er længden af en søjle. Jeg kan for eksempel tage en 8 mm armeringsstang, tage den i 40 cm længde, prøve at trykke på enden af den. Meget svært at få til at give sig. Jeg kan tage en, der er mere end 2 meter lang, også 8 mm i diameter, trykke på enden af den, og den vil bøje ud ved meget mindre belastning. Så jo større længden af søjlen er, jo mindre kan den bære. Og det, der virkelig tæller noget, er, at når vi ser den bøje ud i en så nærmest cirkelbue eller sinusbue, jamen så længden af den bue, det er det, vi kalder søjlelængden. Altså tag den søjle yderst til venstre,
der er længden af den bue, den skaber. Den er faktisk den dobbelte af den geometriske længde. Så vi har en søjlelængde LS lige med 2 gange den geometriske længde. I eksempel A. Havde den været simpelthen understøttet foran og fornede, så havde søjlelængden været lige med den geometriske længde. Ellers har vi punkt B, C og D som værende andre understøtningsforhold. Der bliver længden af buen LS længere eller kortere, end vi ville have forventet, og det betyder noget. Godt. Hele den her effekt med, at den buer ud, betyder det noget? Vi kan jo sige sådan, hvis vi ikke trykker ret meget, så betyder det ikke noget. Det kan man sige selv, fordi så bøjer den ikke ud. Er den meget kort i forhold til bredden, jamen så bøjer den nok ikke ud. Jamen, hvor langt er kort, og hvor langt er langt nok til den, kan have en effekt, denne udbøjning. Jamen hvis vi forestiller os, at vi har en søjle, der har et tværsnit på 40 gange 40 cm, og det er 40 meter langt, det er det emne, og vi trykker på det, jamen så er der nok søjlevirkning. Er der det også, hvis den kun er 4 meter lang? Måske. Er der det også, hvis den kun er 40 cm lang? Nej, vil vores sund fornuft sige os, fordi 40 cm bred, 40 cm tyk, 40 cm høj, det er jo bare en terning. Den bøjer ikke ud som en søjle, kan vi sige os selv. Så et eller andet sted ligger der en grænse. Og det her har man eksperimenteret med, man har regnet sig til det, og man har fundet ud af, at hvis vi siger, at søjlens slankhedstal er større end 10,8 gange kvadratroden, at tværsnitsarealet gange trykstyrken divideret med den last, der står på dig. Hvis slankhedstallet er under den værdi, så er der slet ikke den effekt af udbøjning. Hvis det er større end det, så er vi nødt til at tage højde for søjlevirkningen. Slankhedstallet siger, hvad er det? Det er søjlelængden divideret med inertiradius. Inertiradius er defineret som kvadratroden af inertimomentet divideret med arealet. Hvis vi regner på søjler, skal vi altid tjekke det her? Det behøves vi ikke. Det er altid på den sikre side at regne med søjlevirkning. Men er det snævert med bæren, så tjekker vi lige det her for at se, var det virkelig nødvendigt at tage højde for søjlevirkning. Resten af de her sessioner B8 og 9, der vil regne med, det er det. Godt. Nu starter vi med at regne på centralt belastede søjler. Der ser vi, at i husbygning, det vil sige mindre konstruktioner, ikke en Øresundsbro, ikke Tøjningstorso, men mindre konstruktioner, som vi bruger til normal husbygning. Der kan vi godt regne en søjle centralt belastet, hvis konstruktionen har en såkaldt fast knudepunktsfigur, det vil sige, at hvis vi forestiller os, at alle søjlerne sad fast med et charnier, et hængsel i top og bund, så vil konstruktionen ikke styrte sammen alligevel. Der vil være et eller andet, der holdt det på plads. Det kræver også, at søjlerne støbt sammen med de bjælker og plader, de står på, eller som de støtter sig på. Det skal være støbt sammen. Og så skal slankhedsforholdet ikke være for stort. Det skal være under 90. Så har vi lov at regne det her som en centralt belastet søjle. Og hvorfor tykker jeg ordentligt det? Jo, fordi vi vil senere se, det er absolut det nemmeste at regne på. Men da der ikke er noget, der er præcist i byggeriet, så rammer den her belastning heller aldrig nogensinde perfekt centralt ned i tøjlen. Den vil i hvert fald stå en millimeter til den ene eller den anden side. Men vi kan stadigvæk godt regne på den centralt belastet. Det er lidt på den usikre side. Men vi gør det ved, at vi tager og siger, at vi øger lige belastningen. Vi har en belastning på en søjle, for eksempel i stueetagen. Der kommer en helt bunke last op fra anden, første sal, anden sal, tredje sal. Det kommer ned igennem søjlen, der står ovenpå. Det er det, vi kalder en øver. Det kører vi bare lige ned. Og så fra etagedækket ovenover, der har vi en reaktion. En bæk,
der skal ned i søjlen, den inddæk, den ganger vi lige med en faktor, for at gøre den lidt større, for at tage højde for, at den ikke kommer perfekt centralt ned. Og det afhænger selvfølgelig lidt af, hvor skævt vi tror, den der reaktion fra inddæk kommer ned. Her står tre tal, men lad os lige kigge på skitsen. Vi kan se en skitse her. Hvis vi går ud i hjørnet, A4 for eksempel, jamen det dæk, der ligger der, det spænder ud til venstre for søjlen, og det spænder nedad i billedet. Det vil sige, at lasten kommer skævt ind på den her søjle, skævt fra to sider. Der ganger vi en dæk med to. Så har vi så punkt længere nede, B4. Jamen der kommer lasten skævt ind fra den ene side af, men sådan set meget symmetrisk ind fra de to andre sider. Så nøjes vi med at gange en dæk med 1,5. Og så har vi selvfølgelig endelig så en punkt, så vi kunne for eksempel sige B3. Jamen, der kommer lasten pænt og nydeligt symmetrisk ind fra højre og venstre, og fra oven og forneden i det her billede. Så der kan vi nøjes med at gange med 1,25. Det er prisen for at kunne regne det centralt. Er I til eksempel så over her en god idé at starte på e-eksempel 3.1. Godt. Lad os prøve at se, hvordan regner vi på det? Eller lad os starte med at se, jamen, hvordan ser sådan et brud ud? Hvis man tog og stillede en søjle op, helt centralt belastet, uden nogen armering i, eller næsten uden noget armering i, jamen så vil man ofte opleve, at en central last giver et meget sprødt brud. Og I kan jo prøve at se videoen her. Det hele ligger på YouTube. I ser, hvad I skal slå ind i YouTube for at finde den. Men det giver, altså som sagt, det giver et meget sprødt brud. Det giver faktisk bare et brud, der minder om brud i en betoncylinder, når vi trykprøver det. Hvis ikke vi havde det her, hvis vi havde noget med udbøjninger, hvordan skulle vi regne på det? Hvordan regner vi på søjler? Hvis vi nu tager en fuldstændig homogen søjle. Ud til venstre, der har vi den her søjle. Står pænt. Den er fastholdt med charnier og fast understøtning i bunden og charnier rulleleje for oven. Den kan ikke bevæge sig ud til siderne i top og bund, men i toppen kan den godt bevæge sig nedad. Vi sætter en last på. Og vi ved, hvis det her har været en plastiklineal, vi trykket på, så vil der ikke ske noget. Heller ikke, som vi satte lidt last på. Men når vi rammer den kritiske last, så kan lige pludselig svippe ud en bue, som vi ser herovre til højre. Vi kunne stille nogle differentialligninger op, smukke partielle differentialligninger, og løse dem og finde ud af, at den bøjer ud i en sinusbue. Lad os bare sige, det har jeg gjort, jeg har regnet det efter. Det har den gamle herr Euler også. Det var ham, der først fandt ud af, at man kunne faktisk regne på de her ting. Og han finder ud af, at jamen, når lasten når op på Euler-lasten NEU, som er lige med EI gange pi i anden, divideret med søjlelængden i anden, jamen så bøjer den ud. Og så er den ude i den her bue, så kan den sådan set ikke tage mere belastning. Vi kan lige prøve at finde ud af, hvad spændingsvarer det er til, vi divideret med A. Og så finder vi ud af, jamen så har vi noget med I over A, det var noget med inertiradius i anden. Vi kan flytte det sammen med LS. LS divideret med I, det var slankhedstallet. Og så har vi faktisk, at når spændingen når op på en spænding, der er lige med pi anden divideret med E, slået pi anden gange E, divideret med slankhedstallet lambda i anden, så smutter bagen, så bøjer den ud. Så simpelt er det, hvis materialet bare var linær elastisk. Men det er betons arbejdskurv jo ikke. Linær arbejdskurv, det er sådan noget, det duer for glas, det duer for plastiklinjal, men det duer altså ikke for beton. Så hvad gør vi?
Ja, vi må jo prøve at kigge på arbejdskurven. Kigger vi på betonens arbejdskurve her i tryk, så er den godt nok meget ulinær. Vi ved, vi har et begyndelses-E-modul. Det er tangenten hernede fra start af. Vi har en sekanthældning, vi bruger, når vi ønsker at regne noget på udbøjninger. Men det, vi har med de her søjler, er jo, at vi laster op til en spænding, og så vil en eller anden spænding give den sig til at bøje ud. Det vil sige, det E-modul, vi skal bruge, det er det, der optræder, hvis vi lige ændrer spændingen. En minimal brøkdel. Det vil faktisk sige, det er tangenthældningen. Hvis vi bare kender tangenthældningen, så kunne vi godt regne os til noget her. Nu kunne vi sætte et eller andet fint udtryk op for tangenthældningen. Vi kan også gøre noget smartere. Godt. I stedet for at have et fint udtryk til denne her stærkt varierende arbejdskurve, så kunne vi også tage og sige, jamen hvis vi kigger på det tangentielle E-modul, så falder det jo med voksende belastning. Vi ved for eksempel, hvis vi når op på en spænding, der er lige med tryk, styrken FC, så er der ingen stivhed tilbage. Vi ved også, at hvis der ikke var nogen spænding, spændingen var 0, så havde vi et tangentielt E-modul, der svarede perfekt til start-E-modulet. Og så kan vi lave en helt bunkforsøg. Det er der heldigvis nogen, der har lavet. Og derfor ser vi herovre til venstre, noget jeg har taget fra betonhåndbogen, og der ser vi sådan en stiplet, nærmest banan. Det er inden for der målpunkterne har været. Altså har vi sat en spænding på, der er 60% af trykstyrken, jamen så har vi haft et tangentielt E-modul et eller andet sted mellem 0,55 og 0,7 her. Og det afhænger af betonens styrke, tilslagets type og en helt bunk andet. Jamen, hvad gør vi her? Vi gør det, der er smart. Vi tager ikke og bruger en buet form, selvom det kan man godt, buet sammenhæng, svaren til den perfekte, krumme arbejdskurve. Hjulkør 2 tillader det. Nej, vi gør noget, der er simpelt. Vi tager og siger, herover til venstre, vi kunne jo fra 0,1 ned til 1,0, der kunne vi jo trække en ret linje. Det ville være helt på den sikre side. Det var, hvad Ritter gjorde. Vi kan godt lide simple ting, der er på den sikre side. Og det betyder, at reelt så har man med det opnået, at tangentiel E-modul er lige med start E-modul gange 1 minus spændingen divideret med trykstyrken. Det er fint. Det vi nu gør er, at vi tager i virkeligheden og siger, vi ved, at en krisespænding, der hvor det bøjer ud, der hvor søjlen pludselig giver sig til at bøje ud, det var ved Euler-spændingen, kalder vi den godt nok en CAD i stedet for en Euler, det er fordi senere skal vi have noget armering i osv. Vi ved, at den var lige med pi, e, i, det er jo søjlelængden i anden. Jamen det her E-modul, tangential E-modul, det har vi et udtryk for. Fra det tidligere overhead har indtrådt sigma CAD. Jamen sigma CAD, den spænding, hvor det buler ud, hvor søjlen giver sig til at bukke ud, det var lige med normalkraften, det er jo variabelt, og så kan vi sætte ind, og så når vi frem herover til her hov. Nu har vi faktisk en ligning med en ubekendt, det er nemlig sigma CAD, det er på begge sider. Vi isolerer det, og vi får simpelthen her, at den kritiske spænding, den hvor søjlen bøjer ud, er givet ved det her udtryk i en gul kasse ud til venstre. Og I bemærker, har står for eksempel FCD og E0CAD. Vi har partialkoefficienterne på her. Og skal øge, hvad vi så kan bære i den her uarmerede søjle, jamen så gør vi bare med tværsnittet. Så er vi sådan set i hus. Udover at vi lige skulle have fat i start E-modulet, E0CAD. Vi har tidligere set formler for det, da vi kiggede på materialerne. Vi kigger lige igen. Begyndelses E-modulet, E0CAD, jamen for svage betoner, karakteristisk trykstyrke
mindre end er lige med 25 MPa, der siger vi, start E-modulet er lige med 1000 gange trykstyrken. Det er nemt. Betoner der stærkere, jamen der er vi nødt til at sige, at vi starter med at regne et karakteristisk E-modul ud, E0K lige med 51.000 MPa osv. Vi dividerer med en partiel koefficient, fordi det her har noget at gøre med sikkerhed. Hvis E-modulet er lavt, så falder bagen af den her søjle. Derfor skal vi have partiel koefficient på. Så har vi E0D. Og så er der selvfølgelig noget, der hedder krybning. Krybning er, at det er reelt et udtryk for, at tingene giver sig mere med tiden. Der kan også være noget svind. Der kan være forskellige problemer med højstyrke beton. Derfor sætter vi lige en faktor 0,75 på. Og så har vi her i nederste kasse et udtryk fra E0CAD. Nu er vi faktisk klar til at beregne bæven af en uarmeret søjle. Vi kunne gøre det med resten af E-eksempel 3.2. Så nu kan vi regne ud, hvad er bæven af en uarmeret centralt belastet søjle. Fantastisk! Men hvad nu, hvis der bæven ikke er stor nok? Hvad gør vi så? Ja, vi har tre muligheder. Brug en bedre beton, hvor E-modulet er større. Brug en større dimensioner. Eller put noget armering i. Armering plejer at hjælpe på bæven. Hvis vi vil øge bæven af en søjle, jamen så putter vi armering i. Vi kan ikke nøjes med tre stykker ståltråd, og vi er nødt til at have en vis mængde armering, for vi kan tillade os at tage det i regning. Der står nogle ting i kapitel 3 om minimumsarmering. Vi kan også sige sådan, at da den her længdearmering faktisk er i tryk, så virker den også som en søjle, der er indstøbt i betonen. Derfor kan vi kun regne den med, hvis den er fastholdt af bøjler, hvis det er søjler. Hvis det er væg, så er der ikke det krav for det. Der er også normalt en hel bunk vandretsværarmering. Euro 2 og andre normer, og kapitel 3 i lærebogen, angiver nogle krav for, hvad er minimum for længdearmering, for vi kan kalde det en armeret søjle, der er krav til, hvor mange bøjler skal der til. Den her har jeg en video på. Det er så en cirkulær tværsnit. Jeg har også udbøjningskurve. Og hvis man kigger på kurven, afskåren her nede, udbøjning på midten ud af x-aksen, belastning ud af y-aksen, jamen så ser vi, at der er et lineært stykke, og så begynder at give sig mere og mere. Det her søjleeffekten begynder tager ved, og den begynder at revne, og så har vi næsten plastisk plateau her. Så det er jo et typisk en kurve, der viser et brud, et plastisk brud, med advarsel og med reserve. Det kan vi vældig godt lide. Hvis I har lyst til at se selve brudet, se YouTube-videoen. I de her søjler er der selvfølgelig variationer. Vi kan faktisk sige, at på arbejdskurven herude til højre, jamen der er to forsøg med søjler med samme tværsten, men det er godt nok noget forskel på arbejdskurven og også forskel på bæven. Der er altså ofte store variationer, hvis det er centralt belastede søjler. Jeg sagde noget om, at man skulle have bøjler i for at styre den her søjlearmering. Yes. Hvis vi forestiller os, at vi havde lavet et forsøg med en søjle, hvor vi ikke havde lagt bøjler i, men hvor vi havde længdearmeringen, jamen så kunne vi har startet forsøget, der skete ikke noget, vi øger belastning, og på et tidspunkt, så vil vi se et brud som det her. Prøv at se,
de her armeringsstænger, der skulle have været lige, de er bulet ud. Ligesom vi kender det, hvis vi sætter en plastiklineal op på enden og trykker. De er simpelthen bulet ud. De har nærmest sprængt sig ud af siden på betonen. Og I kan faktisk se videoen. Og så kan I jo prøve at se på den, om I kan se nogle advarsler, før de her stænger nærmest eksploderer ud af siden. Det kan man ikke. Derfor har vi selvfølgelig et krav om at have nogle bøjler i, som spænder det hele sammen, og som forhindrer det i at bule ud. Hvor lang afstand kan der være imellem sådan nogle bøjler? Ja, kigger det her på figuren, så vil jeg da sige, at det skulle ikke være mere end en afstand, der er nogenlunde svaret til bredden af søjlen. Jeg vil nok foretrække den lidt mindre. Maksimumkravet er i øvrigt 0,75 gange bredden af søjlen. Det passer fantastisk her. Bøjlerne kunne selvfølgelig heller ikke være sytråd eller ståltråd. De skulle have en vis styrke. Det står der en helt bunke om i de her kapitler. Godt. Nu har vi fundet ud af, at vi godt putte noget armering i for at øge styrken. Vi har også fundet ud af, at sådan en søjlebrud, det er som regel noget stabilitetssvigt, hvor vi skal bruge nogle E-moduler til. Og med stål, der er det forholdsvis simpelt. Stål er linjeelastisk, stift plastisk i vores modeller. Det er betonen jo ikke. Så hvad gør vi? Og lige her, og det her er kun til at sige, hvor mange gange stiver er stålet end betonen. Så tager vi og siger, at i stedet for at bruge den rigtige arbejdsko, hjulkødt 2, eller den her forenkling, som lærebogsforfatteren også har anvendt, hvad gør vi så? Vi skal bruge en lineær kurve, og vi vælger en, der er lineær fra nulbelastning op til lastpiken. Det er der, hvor betonen når op på sin trykstyrke. Det sker ved en tøjning, der hedder epsilon C1. Den er lige med 2 promille, hvis det er almindelig beton. Max styrke 50 megapascal. Og hvis vi tegner den ind, så kunne vi jo ikke se, at den ligger i hvert fald nogenlunde tæt på Ritters. Den afskud, vi ville få, hvis vi brugte Ritters tilnærmelse, ligger så et stykke under de virkelige arbejdskurver, men det passer meget godt op til sådan omkring halvdelen af trykstyrken. Og det vil sige, her får vi et pseudo-E-modul fra betonen. Og hvad kan vi bruge det til? Jamen, vi kan bruge det til at sige, at tøjningen i armeringen og tøjningen i betonen er selvfølgelig de samme, fordi betonen, armeringen er indstøbt i betonen. Det betyder også, at spændingen i stålet, det er lige med tøjningen i stålet, eller tøjningen i betonen, gange stålets E-modul. Hvis stålet er alfa gange stivere end betonen, jamen så er spændingen i stålet alfa gange betonspændingen, hvis det er lineært. Og her er alfa så lige med stålets E-modul, lige med betonens E-modul. Og lige til de her sammenligninger har vi valgt den der lineære arbejdskurve. Så den betonens E-modul, det bliver FCD, divideret med tøjningen op til toppen, EC1. Det kunne regne ud. Vi går også så at sige, så er det faktisk meget simpelt, fordi hvis vi er i det lineære elastisk, så er den kritiske spænding, det var lige med den kritiske last, NCRD, det var det, vi kunne bære. Uden at tage armeringen i regning, sigma CRD gange AC. Og så lægger vi lige stålens areal gange stålspændingen til. Stålspændingen kunne for eksempel være udtrykt som alfa gange betonens spænding. Og det betyder, at vi så har et hjælp for det til at være lige med. NCRD lige med sigma CRD, den kritiske betonspænding for den uarmerede søjle, gange hele tværsnittet AC, gange 1 plus alfa, gange rho. Alfa var forholdet mellem de to E-moduler. Rho er stålarealet, det er ved betonarealet, og det er selvfølgelig arealet af
de langsgående stålstænger. Nu har vi faktisk regnet bæren ud fra en armeret søjle, hvor armeringen stadigvæk er linjeelastisk. Hvis armeringen er linjeelastisk, så er NCRD lige med sigma CRD gange AC gange 1 plus alfa rho. Ja, men hvad så, hvis man med de her beregninger faktisk kommer til at anvende, kommer op på en tøjning, der er så stor, så armeringen ikke er linjeelastisk, så den er plastisk. Ja, det er vi nødt til at tage højde for. Den nemme måde at gøre det på er at sige, at vi kan aldrig hæve, vi kan aldrig få en større spænding i armeringen, end det der svarer til flydespændingen. Så derfor kan bæven aldrig blive større end sigma CRD gange AC, det var bæven af en uarmeret søjle, plus stålareal gange flydespændingen. Hvis vi regner begge de to ud, så skal vi bare bruge den laveste af dem. Ja, der er lige et tredje krav. Og det er fordi vi siger, det kan heller ikke blive større end det her, vi har i tredje linje. Det er fordi, at det er så forfærdeligt fristende at så sige, men hvis ikke bæren var nok, så øger vi, så putter vi mere armering i. Hvis stadigvæk ikke er nok, så putter vi endnu mere i. Ja, men der er et tidspunkt, hvor vi må sige, at dette er ikke længere en armeret betonsøjle. Dette er en skjult stålsøjle. Derfor, og så begynder tingene at opføre sig anderledes. Derfor har vi i Julkød 2 sagt, at du kan altså ikke sætte stålarealet til større end 0,04 gange sværstensareal. Altså, du kan ikke tillade dig at regne på armeret betonsøjler, hvis stålarealet overstiger 4% af tværstensarealet. Jo, du kan godt bruge mere stål end det. Du må bare ikke regne med løftet mere end de der 0,04. Så i virkeligheden, regner du alle tre ting ud, og så bruger du den laveste. Så er din bæring. Fantastisk. Nu kan vi regne på den. Der var bare lige sådan et lille bitte ting, der skal siges her. Fordi vi havde start i modulet, og det regningsmæssige E-modul, E0 CAD, som vi kunne regne ud. Vi har en alfa, vi kan regne ud her. Begge dele er udelukkende afhængige af betonens trykstyrke. Derfor kan vi lige så godt have en tabel her, hugget fra lærebogen. Jamen der kan vi for eksempel se, at hvis trykstyrken var 40, jamen så bliver FCD divideret pi anden E0 CRD lige med 1,4 gange 10 minus 4. Alfa bliver lige med 17. I må godt regne det ud. I kan også bare lige så godt slå det op. Har I lyst til et eksempel? Så er der eksempel 3.2, sidste del af det. Og det var faktisk alt om centralt belastede søjler. Men vi skulle også lige nå uarmerede excentrisk belastede søjler. Jeg vil sige, det er forholdsvis sjældent, at man bruger dem. Men det kunne for eksempel være en kældervæg. Hvis man nu har en væg stående, sådan en sædvanlig velisoleret væg, væg med indervæg og ydervæg og skalmuring og isolering stående oven på en kældervæg, så er kældervæg måske 40 cm tyk. Der behøves vi ikke putte armering i. Men vi kan regne på det. Og den nemme måde at regne på det på er, at vi lige kigger herover. Vi har en lodlast, og den står med en excentricitet E i forhold til midten. Jamen, hvad er det nemme at gøre her? Det er at ignorere alt det af betonen, der ikke lige er symmetrisk om lasten. Det må jo være på den sikre side at ignorere noget. Beton, det bidrager jo til bagen, så ignorerer vi det, så undervurderer vi bagen. Men så har vi pludselig en centralt belastet væg med en tykkelse, som hedder HV-2E. Og der kan vi regne en bæren ud på ret nemt. Nemlig at sige bredden, eller længden, gange tykkelsen, gange FCD, gange en faktor, hvor faktoren er
max 1 minus 2 gange ekstensiteten delt med tykkelsen, det svarer til, at vi kun tog det i regning, der var helt symmetrisk. Det lyder besnærende. Og kan det virkelig være på den sikre side? Ja, der er lige det lille problem. Altså selvfølgelig, hvis det er en meget høj væg, så har vi stadigvæk noget søjlevirkning. Derfor skal denne her faktor heller ikke være større end 1,14 gange parentesen her minus 0,02 gange højden divideret med tykkelsen. I regner den begge to ud. I bruger den laveste. Og ja, det er en delvis empirisk formel. Men hvis det var sådan noget, vi testede, og vi regnede på, jamen, hvordan ville bruddet se ud? Vil vi få vores advarsel? Vil det være på den sikre side? Jeg synes, jeg kan godt lide at overveje det, specielt når vi bruger empiriske teorier. Nu er det sådan, at jeg sagde, at det var kældervæg. Ja, men det er altså også betonelementer til masser af bebyggelse under 5 etager, hvor man kun har meget lidt armering i, fordi man har ikke brug for det. Jamen, der kan vi se her, og det er så letvægtsbeton, vi har testet, og vi har lavet en helt bunke forsøg med ens elementer. Vi har en udbøjning ud af x-aksen, vi har en belastning ud af y-aksen, og vi ser her, vi har det forholdsvis lineære i starten, og så begynder det at krumme og give sig ekstra, det at revne i virkeligheden. Det er helt for en advarsel. Og alligevel kan det give sig noget mere, og tage noget mere. Så det er delvis varslet, og delvis med noget reserve, men altså selvfølgelig, brudet er sprødere, end hvis det var flydning i armeringen. Bævenmæssigt er det på den sikre side. Vi prøver at kigge, og jeg kan sige sådan, at nu har jeg samlet 100 forsøg sammen, og jeg kan se ud af x-aksen, jamen der er en teoretisk værdi, ud af y-aksen, der er en eksperimentel værdi, og for det meste så ligger det på den sikre side. Nu ser jeg for det meste. Det er fordi, her har jeg kun brugt middelstyrker af betonen. Havde jeg brugt, ikke middelstyrke, men karakteriststyrke, så havde jeg været mere sikker. Havde jeg i stedet for den karakteristiske styrke brugt den regningsmæssige styrke, så havde det været meget mere på den sikre side. Men det ser vi en anden dag. Godt. Nu, tidligere har vi talt om centralt belastede søjler, vi har lige rørt lidt med uarmeret excentrisk belastede søjler. Nu tager vi fat i det store. Der, hvor det er excentrisk og eller tværbelastet. Excentrisk, det kan være, at den løjet last står lidt ude til siden. Så får vi straks nu et moment, fordi den står ude ved siden. Så giver den sig til at bøje ud. Det giver et ekstra moment. Vi kunne også have en tværlast. Det kunne være jordtryk på en væg. Det kunne være meget andet. Det bidrager også. Og se, hvis vi nu bare kendte udbøjningen. Eller andenordens excentriciteten. E2 hedder andenordens excentriciteten. Det er i virkeligheden udbøjningen. Jamen, så var det sådan set meget nemt, fordi så havde vi et moment fra start af uden udbøjning, M0D, og så havde vi et ekstra bidrag, NED, gange udbøjningen. Og når vi kigger på, hvordan de her, dels momentet fra udbøjningen varierer, det er typisk så en bue, og hvordan varierer momentet fra tværlasten eller fra den lodrette excentriske last, jamen de har jo ikke peak det samme sted. Det vi gør er, enten kigger vi på den midterste femtedel og siger, at det er der, det betyder noget, eller så tager vi og er lidt mere konservative, så tager vi simpelthen og siger, vi tager det helt store moment fra tværlasten eller excentriciteten, og så lægger vi det sammen med maksimale moment fra udbøjningen. Så får vi da noget, der er på den sikre side. Så køreplanen her er, først regner vi førsteordensmomentet ud,
uden nogen udbøjning. Og der er flere bidrag til det moment, som vi kan... Og der er for det første, der er et moment fra den belastning på tværs, og så er der et moment bidrag fra normalkraften gange E0, den excentricitet, altså E0 angiver, hvor meget ved siden af midten af tværsnittet normalkraften står. Og så har vi også et bidrag, NED gange E1, hvor E1 hedder afvigelser fra planhed. Hvad betyder det? Det betyder, at vi regner ikke med, at håndværkerne laver tingene helt perfekte. Det er umuligt. Men vi kan godt stille nogle krav. Vi kan for eksempel forlange, at søjlen maksimalt afviger 5 eller 10 mm fra at være plan. Søjlen skal kun komme ved, at man for eksempel fik forskudt støbeformspladerne lidt. Typisk foreskriver man 5 mm her. Men det kan vi ikke regne ud. Det moment, vi skal dimensionere for, det skal indeholde effekten af udbøjningen. Og det moment MED regner ud ved at tage førsteordensmomentet ME0D og lægge normalkraft gange udbøjning til. Så med andre ord, hvis vi bare kender udbøjningen, så er det nemt. Så kan vi regne ud, hvad det her moment er. Så ved vi, så har vi et tværsnit, der er MED på i moment, der er NED på i normalkraft. Det er tværsnit med bøjning og normalkraft. Det vil vi lære tidligere. Det kan vi sagtens eftervise. Men hvordan finder vi U? I er selvfølgelig så endelig velkommen til at lave den store og fine og komplicerede beregning. Men vi prøver lige at lave noget, der er simpelt. Et simpelt udbøjningsestimat, hvad er det? Ja, vi kunne prøve at kigge på, hvad sker der i sådan et tværsnit, der begynder at bøje ud? Ja, på et eller andet tidspunkt begynder det nok at revne. Hvad kan der så ske? Ja, så kunne der komme flydning i trækarmeringen. Går trækarmeringen i flydning, så går armeringen fra at have en stivhed til ikke at have nogen stivhed. Så pludselig må tværsnit blive meget slappere. Og i den anden side, hvor vi har tryk, jamen, hvis vi kommer højere op end epsilon CU3, så ved vi fra bøjning, at så knuses betonen. Og hvis betonen knuses over i tryksiden, så mister vi godt nok også meget stivhed. Så derfor må der være sådan en balanceret tilstand, hvor vi får knusning i betonen, og hvor vi får flydning i armeringen. Lige der, der vil stivheden forsvinde af trækarmeringen, der vil stivheden forsvinde af trykzonen, der vil stivheden stort set forsvinde fra hele det tværsnit. Og i det situation, der er krumning lige med trykbrudtøjning plus flydetøjning divideret med d. Afstanden mellem dem. Og hvis vi tror, hvis vi regner med, at den bøjer ud som en bue, med nogenlunde med samme krumning dernede igennem, så er udbøjningen faktisk 1 divideret med pi i anden, gang krumningen, gang søjlængden i anden, pi i anden, det ligger tæt på 10. Så vi har lavet det her simple bud på, jamen, vi kunne sætte udbøjningen til det her. Det er nok et godt bud. Og dermed kan vi bestemme ME0D. Har I lyst til eksempel, så er der eksempel 3.3, I kan gå i gang med der. Der var måske nogen af jer, der synes, at det her det så voldsomt simpelt ud. Er det virkelig på den sikre side? Ja, det er det faktisk. Altså, medmindre vi har meget store konstruktioner, så skal vi nok regne mere detaljeret på det, men til almindelig byggeri er det i orden. Det kan jeg sige, fordi vi har prøvet at sammenligne det med forsøg, har samlet nogle hundrede forsøg sammen. Og hvis vi sammenligner den teoretiske bane ud af x-aksen med den eksperimentelle, så kan vi godt se, at der var nogle forsøg, der ramte lidt på den usikre side. De fleste ligger på den sikre side. Men det her, det er middelværdierne af styrkerne. Vi regner aldrig med middelværdierne. Fordi først, så går vi fra middelværdierne til det karakteristiske.
Begynder vi at sammenligne der, så kan vi se, nu ligger næsten alle forsøgene på den sikre side. Og når vi regner på bagerne, så bruger vi jo ikke karakteristisk værdier. Vi sætter partialkoefficienter på, så vi kommer ned til designværdier. Til regningsmæssige bagerne. Bruger vi regningsmæssige bagerne, så prøver at kigge på det her. Der er jo simpelthen ikke et forsøg tilbage, der er på den usikre side. Der var lige et, der lå på stregen, men hovedparten, de ligger sådan 10-20% på den sikre side eller mere. Godt. Kunne vi lave mere detaljerede beregninger? Ja, det kan vi jo godt. Vi kunne give os til at bruge de aktuelle betontrykarbejdskurve, de krumme, og vi kunne iterere osv. Regne hårdt på det, og det har jeg også haft nogen til. Og der kan jeg sige, at vi ville ved en finere beregning kunne øge bagen med en 10-20% i snit. Men det varierer noget. Nogle af stederne er måske 25%, nogle af dem er kun 5%. Sagt på almindelig dansk, det er som regel ikke umagen værd. Skal vi regne på de her ting, så kan jeg sige sådan, så har vi nu en køreplan. Det første, punkt A, beregne alle materialeparametrene. Så regner vi ME0D ud, det var førsteordensmomentet, uden udbøjninger. Godt. Så laver vi estimatet af udbøjning U. Nogle steder kaldes den også E2. Og så ganger vi ind med U og lægger det til ME0D og får MED. Nu ved vi, hvad momentet er. Vi ved også, hvad normalkraften er. Så vi skal bare vise, at tværsnittet kan bære normalkraften og momentet. Og det vi jo lært tidligere. Det vi lærte tidligere, hvis vi har et tværsnit, hvor der er en normalkraft og et moment på, er, at vi kan jo stille ligningerne op, og efter at bestemme, der er flydning i trykarmeringen eller i trækarmeringen. Det kan blive voldsomt besværligt. Det vil være noget ganske forbandet matematik. Det eneste tidspunkt, hvor vi løser ligningen, det er faktisk, hvis vi har sagt, at nu tager vi på den sikre side og ignorerer al armeringen, undtagen det, der ligger længst ude i trækzonen, fordi så har vi kun et lag, og det er jo enten i flydning eller elastisk, og vi plejer at gætte på, at det er i flydning. Hvis vi kan vise, at det så også er i flydningen ved at bære nok, så er det i orden. Men ellers bruger vi ikke punkt 1. Punkt 1 bruges kun til den her forenklede beregning, som dog er hyppig og som ofte virker. Mulighed 2 er, vi iterer for at finde nullinjens placering. Det lærer de fra et trekantet tværsnit. Vi kunne også bruge et MN-diagram. Og hvis vi skulle regne metode 1 eller 2, ja, men metode 1, der ville vi tage. Der kan I se her, nu har vi over til højre sigma S, det er trækarmeringsspænding, vi har sigma SC, det er trykarmeringsspænding, og der er to muligheder for hver af dem. Alene det giver fire kombinationer. Det er næsten håbløst at regne på og løse det i hånden. Eneste tidspunkt, hvor det ikke er håbløst, det er, hvis man tager og siger, på den sikre side ignorerer vi al armeringen, undtagen det, der ligger længst ud i træks, siden fordi det er det, der bidrager mest, og der kan vi jo gætte på, det er i flydning. Og så regne, så tjekker vi, om det er i flydning, og er det i flydning, og var bagen god nok, jamen så var vi færdige. Ellers bliver det mere kompliceret. Mulighed 2 er jo, stille ligningen op, tage så meget lag med, at det er det armering, I har lyst til, og løs det ved iteration. Og den tredje mulighed, det er faktisk at lave et MN-diagram. Jeg skal sige her, hvis I har lyst til at regne på det, så er der eksempel 3-4. Det var simpel håndregning, hvor langt når vi der. 3-5, det var iteration. Og ja, der vil blive regnet på et trekantet tværsnit. Fordi det var det, I også brugte i eksempel 3-1 til 3-3. Men et MN-diagram, det har I ikke hørt om før. Og hvad er meningen her? Jamen, det, nu i det her kurs, der tager vi ofte og siger, at nu regner vi på én søjle med én belastning. Ja,
Men forestil jer nu, at I bygger et femetages hus med masser af søjler. Lad os bare sige 40 søjler per etage. Okay, det er 200 søjler. Og der er jo mange forskellige belastninger, der kan ligge på de her søjler. Der er måske 20 forskellige lasttilfælde. Ah, lad os begrænse det. Lad os bare sige, at der var 10 forskellige lastkombinationer, I ville regne på. Så er det 5 etager gange 40 søjler gange 10 forskellige lasttilfælde. Det er 2.000 kombinationer. Skulle vi så til at lave iteration i 2.000 tilfælde? Eller håndregning i 2.000 tilfælde? Nej, helst ikke, tak. Men hvis vi i det byggeri vælger, at alle søjlerne skal have samme dimension, det kan arkitekterne godt lide, og vi skal have samme armering i dem, det kan entreprenøren og tilsynsførende rigtig godt lide, fordi så er der ikke nogen, der har forsat den forkerte armering i den forkerte søjle. Og det er muligvis også nemmere at lave alle 200 søjler ens, hvis ikke det koster for meget i armering. Gør man det, så står man jo faktisk der, at ja, det kunne da godt være, at der var 200 søjler med 2.000 forskellige kombinationer af normalkraft og moment, men der er kun et tværsnit. Så lad os lige regne ud, hvad sådan et tværsnit kan holde til. Og det gør vi ved at lave et MN-diagram. Og et MN-diagram, det består i, at vi siger for eksempel punkt B, det er ren bøjning. Punkt A, så er vi rent træk over hele tværsnittet. Tværsnittet er revnet, men vi har flydning i armeringen. Punkt E, der er vi gået op til, at der er lige præcis knusning i betonen. Vi bruger en tøjning her, der er lige med epsilon CE, og den er typisk 2 promille for almindelig beton. Vi har punkt C, der er vi knusning i betonen i tryk. Vi har flydning af trækarmeringen lige akkurat. Punkt D, det er sådan en, hvor vi siger knusning i beton og præcis 0 tøjning i trækarmeringen. Nu kan man sige, hvorfor de her punkter? Ja, de var jo udvalgt i gamle dage, da man ikke havde ordentlig computer, men de giver faktisk en meget god opløsning på det her diagram. Og så har vi selvfølgelig det, hvis der var træk over i den anden side. Det er punkter B1, C1, D1. De regnes ud lige sådan. Men så har man tegnet den her kurve op, og så kan man jo give sig til at plotte alle sine 2.000 kombinationer. Og hvis alle 2.000 ligger inden for den her kurve, så kan tværsnittet bære. Hvis der er en af kombinationerne, der ryger udenfor, så kan det ikke bære. Og så kan vi overveje, om vi vil lave alle søjlerne om, eller vi vil hælde lidt ekstra armering i lige den enkelte søjle. Har jeg også et eksempel, der kan regnes. Så det var alle de simple. Så er det selvfølgelig sådan, hvis vi virkelig vil regne på det. Lad os nu sige, at vi havde en søjle stående ude i et hjørne. Nu vil vi tegne sådan en pænt, sær, oval søjle. Og der kunne være, at der kom noget belastning ind fra Y-siden og noget andet ind fra Z-siden, så vi faktisk havde sådan en normal kraft, der stod. Ikke i midten, men skævt i forhold til begge akser. Og det kan vi selvfølgelig godt regne på, men det er lidt kompliceret. Det vi normalt vælger at gøre, er, at vi siger, nu tjekker vi lige, hvad sker der for den her ved den her belastning, hvor den er ekscentrisk ud til Y-siden. Der kan vi regne ud, hvad er førsteordensmomentet, hvad er udbøjning, hvad er andenordensmomentet, MEDY, og så kan vi dividere med, hvad moment det kunne klare ved udknækning der, og ved den her belastning NED. Vi kunne gentage den af beregning, bare hvor det var udknækning om den anden side, hvor vi havde en ekscentricitet EZ på, og vi kan kombinere de to udnyttelser på den her måde. Læg dem sammen. Opløft hver af dem i potens A. Hvor A kan findes i den her tabel. Og I interpolerer bare imellem de her værdier. For A er en funktion af normalkraften divideret med NRD. Hvor NRD er ikke den kritiske. NRD er simpelthen den last, der skal på, for at vi kan knuse tværsnittet.
Der er også nogle fine regler om, hvornår vi ikke behøves at tage hensyn til det. Men det her bidrag, det her overhead, der har vi prøvet at tage hensyn til det. At den udnytter bagom noget på, om den ene akse og noget om den anden akse, og går det så godt. Ja, det regner ud på den her måde. Der er selvfølgelig lidt undtagelse, fordi der er nogle gange, hvor vi ikke behøver at tage højde for kombinationen. Vi kan, ved så en biaksiel bøjning, simpelthen undersøge for udknækninger om y-aksen og udknækning om z-aksen, fuldstændig isoleret, hver for sig, hvis slankheden om de to akser ligger inden, slankhedstallet ved udknækning om den ene akse og udknækning om den anden akse er nogenlunde ens. Og hvis excentriciteterne i forhold til tykkelsen også er nogenlunde ens, så kan vi altså godt tjekke dem hver for sig. Og det her med ekvivalent bredde og højde, jamen det skal tages som inertiradius. Det var kvadratnummer inertimoment divideret med areal ved udknækning om y-aksen. Ved udknækning om z-aksen, der får vi de her tal. Så kan vi også regne på det biaksiale bøjning. Så kan vi faktisk regne på alt.